Stjerner og superhelte går ikke altid i kappe og glimmersko. Når det drejer sig om nogle af samfundets mest komplekse problemer, så er der i højere grad brug for nogen med stærke regnekræfter og analytisk sans. Kraka Advisory Consulting er en fagøkonomisk konsulentvirksomhed, der betjener kunder inden for alle fagøkonomiske spørgsmål. Og hvad betyder det så? Det betyder, at vi gennem samfundsøkonomiske analyser kommer ind i at diskutere, hvad skal der til for at flytte Danmark fremad, både i forhold til Christiansborg og ude på direktionsgangene hos vores kunder, når vi har forskellige problemstillinger, vi behandler. For eksempel har vi lavet den her rapport, hvor vi har gennemanalyseret hele hjemløseområdet. Eller den her rapport om pensionssystemet for de dårligt stillede pensionister, hvor der skal gøres noget, hvis de skal have en ordentlig pensionisttilværelse. Vi er en af landets største økonomarbejdspladser, og vi rekrutterer jo de bedste økonomer fra de store universiteter, herunder en hel stribe PhD'er i økonomi. Og hele dagen der flyver formler og regnerierne rundt i luften. Og det er jo netop den kultur hos os i Kraka Advisory Consulting, der gør, at vi kan håndtere de mest komplicerede opgaver for vores kunder. Jeg ved godt, at alle siger, at de går den ekstra mil for deres kunder. Det gør vi selvfølgelig også. Men når vores kunder ringer til Kraka Advisory Consulting, så er det fordi, de har noget særligt indviklet, som skal løses på en måde, så alle forstår det. Har du noget særligt indviklet, så regner vi også gerne for dig.